Jeg hedder Jakob Mæhl Andersen, og min rolle i det her forløb, det er at lave nyt undervisningsmateriale til gymnasierne inden for IT-fagene. Og det er hovedsageligt for at gøre det mere spændende og udfordrende for eleverne, så de synes, at IT-fagene er noget spændende noget, de gerne vil fortsætte med at beskæftige sig med efter gymnasiet. Så vi forhåbentlig kan få flere IT-uddannede eller datalog eller andre IT-fag. Og hvad er det for noget materiale, du har været med til at lave? Det er materiale, hvor de lærer at lave det typiske webapplikationer, hvor de skal arbejde med alle tre lag, som er præsentationslaget, logiklaget og databaselaget, så de ligesom får en forståelse for hele spektret inden for sådan en applikation. Og så er du i feltarbejde, kan man sige? Ja, lige nu er vi ude at teste, hvordan det så foregår, eller hvordan det går, når eleverne så skal prøve det her materiale, som jeg lavede hjemme. Og hvad har været den største overraskelse? Det er egentlig, at eleverne de er faktisk meget nysgerrige efter at lære det her. Det havde jeg faktisk ikke forventet, især ikke med så mange pigehold, men der er stor interesse for det. Og jeg har egentlig forventet, at der var nogle enkelte nørder, der kunne en masse selv, men alle er egentlig på et ret grundlæggende lærerniveau, men de er helt vilde for at gerne vil lære noget nyt, og indtil videre går det rigtig godt med det.